Og i dag har vi en gæst med. Sig lige hej. Hej. Det er Mikkel. Min grandfætter. Men jeg skal lige have sat mikrofonen sådan lidt. Prøv lige at tale, så skal vi lige høre. Hvad skal jeg sige? Ja, det er lige meget. Men ja. Vi var i gang med at hugge nogle træer, og det synes jeg egentlig. Vent lige. Mikkel har ikke set huset, så det synes jeg lige, vi skal præsentere ham. Hvad vil du sige til det, Mikkel? Det kan blive godt. Du har allerede set taget. Ja. Så nu bliver det spændende. Dun, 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 dun. Sejt. Har du selv bygget alt det der? Yep. Så. Heroppe er døren. Jeg har ikke fået lavet så meget indenfor. Ikke engang gulvet. Men så er der her noget til. Og så skulle jeg så have noget træ til gulv og sådan noget, er jeg begyndt på. Og her er min mine. Og her er noget, hvor jeg er udgravet her. Og så i sidste episode, der gravede vi helt herned til en ny cave. Hvor vi fandt en hel masse, men vi har bare ikke fået udgravet det hele. Men lad os gå op og få hugget nogle træer igen. Og de der snebold vil jeg gerne have væk. Sådan der. What? Når jeg spiller på offline. Fordi nettet vil ikke virke for os, så det kan... Så måske kan jeg først få uploadet alle de der episoder på et senere tidspunkt. Så uploader jeg det hele på en dag. Yes. Så gør vi det. I stedet for, hvis det her ikke vil virke. Ja. Hello, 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 hello. Okay, lad os komme afsted. Bam. Lad os bare begynde her. Nede i den her lille dal. Så går vi så. Mikkel, jeg har en lille chance til dig. Jeg ved ikke, om du vil synes om den, men du skal holde øje med tiden hernede på min stopur. Når den når 10 minutter. Ja. Bare sådan lige kigge på den en gang imellem, fordi det er tit, jeg glemmer den i episoder. For eksempel sidste episode, så der røg jeg vist op på sådan 13 minutter eller sådan noget. Og episode 11, der røg jeg op på et kvarter. Så det var ikke lige det smarteste. Så tager vi lige den. Yes. Men glæder du dig egentlig ikke også til jul? Jo. Hvad ønsker du dig egentlig i julegave? Det ved man aldrig. Ikke sådan rigtig noget. Du må da ønske dig et eller andet. Ja, jeg har sådan en walkie-talkie. Jeg tænker også hardball. Nå ja. Ønsker du dig ikke også et hardball-våben, eller? Jo. Og når jeg, hvis I ikke ved, hvad hardball er, dem der ser det her, så er det, hvad det nu det hedder, så er det, hvor man render rundt ud i en skov eller et stort område. Og så har man sådan nogle geværer, der ligner rigtige, men siger nogle andre lyde. Det ser sådan lyd sådan... så skyder de med sådan nogle små... hvad nu? Små hvide plastikkugler, yes. Og så render man så rundt og har det sjovt og alt muligt. Og det kan godt... jeg skulle lige til at sige, det kan godt være sjovt. Men det er i hvert fald det... Sådan nogle geværer og sådan noget, mig og Mikkel, vi sparer op til som... Wow! Hvad sker der lige der? Holy crap! LOL! What? Okay, lad os lige sætte et stykke træ der med en fakkel på, sådan så vi kan huske det her, vi kommer fra. Uh-oh. Godt så. Så ved vi det er deroppe. Der er noget kul. Ikke nogen nakke. Lovely. Hold flot. Oh shit, hvor er vi nu hen?
Spring. Spring. Du ved godt, du ikke kan komme op der igen, når du sætter ned. Lige præcis. Ja, let's try. Sådan her. Og huset er lige der. Fedt nok. Hvor lang tid er der gået, Mikkel? 5 minutter. Fedt. Jeg glæder mig til at høre, hvordan det lyder med lyden bagefter. Ja. For jeg er lidt i tvivl, fordi den bliver lige nemlig sat imellem os, så Mikkel er et lille stykke væk, og jeg sådan ved siden af mikrofonen. Så er det sådan lidt... Okay. Så jeg tror, vores stemmer vil lyde sådan ret langt væk, eller sådan noget. Men det bliver sjovt at høre. Hvad gør vi med det her træ? Jeg skal lige have skruet lidt længere op for lyden. Jeg kan slet ikke høre noget. Sådan der. Sådan der. Det var straks bedre. Hvad synes du, vi skal gøre, når efter vi har hugget alt det her træ? Så synes jeg, vi skal lave noget gulv til huset. Ja. Klart. Okay, det var det sidste. Skal vi så ikke bare gå tilbage og få lavet det der? Lad os lige se, hvor meget det blev til. Okay, jeg tror, det var nok. Vi tager den hurtige vej. Den tror den. Nej. Jo. Nej. Det er alt for meget træ at bruge. Slet ikke i orden. Oh no! Do not get away! Jeg er en fisker, det er jeg stolt af. Okay, nogle gange så er min makro lidt irriterende. Hvor lang tid er der gået, Mikkel? 9,5. Fedt. Så husk lige at holde øje. Ja. Fordi lige når 10 minutter, så skal vi nemlig til at lave næste episode igen. Eller skal vi bare så stoppe her? Jeg tænker, vi skal... Der er 1 minut tilbage. Ja. Jamen altså, skal vi så lave en episode til? Det tænker jeg, vi bliver lidt nødt til, for ellers skal jeg i gang igen i morgen. Ja. Med at lave episoder. Ja, det var det sidste. Sådan der. Du mangler lige nogle trapper dernede. Ja, det ved jeg. Ja. Ja, det må være fint. 20. Jeg kan godt lide den nye update, sådan så den laver de der
Sådan så det ikke bare så grimt ud i gamle dage. Det her fjernes. Her kunne vi jo lige lave noget smart. Jeg fik det til at se lidt mere smart ud. Sådan der. Fedt. Fedt. Men så er jeg stadigvæk 5 tilbage. 1, 2, 3, 4, 5. Nå. 6, 7, 8. Nej, det er en dårlig idé. Jeg havde lige sådan en... nu er den der 11 minutter. Undskyld. Det gør ikke noget. Vi kan lige bruge... Okay, den kan godt bruges sådan der. Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg havde lavet sådan nogle trappeværk her, fordi så kommer jeg altid ud i en masse problemer. Og sådan noget B. Vent lige. Det ser da meget godt ud. Så må kun være herude i siden. Ja. Fint nok. Nå ja, så skulle vi lige slukke. Nå, men tænkte du at slå dig og takke af? Sammen med Mikkel. Yep. Og vi ses i en... Ja, tænkte du at slå dig og takke af? Bye bye.